Kære alle, Danmark har i de seneste dage været udsat for hybride angreb. Droner er set flere steder ved kritisk infrastruktur, militært og civilt. Det er angreb, som vi må forvente, der kan komme flere af. Og det er angreb, som har vist sårbarheder. Og det er angreb, der har til formål at skabe utryghed og splittelse. Det er angreb, der skal ryste os som mennesker og som samfund. Jeg forstår godt, at situationen rejser mange spørgsmål. Hvorfor er dronerne ikke blevet skudt ned, og hvorfor blev de ikke opdaget tidligere? Og der kommer et tidspunkt, hvor vi må kigge tilbage i de seneste dages hændelser og lære af dem. Men her og nu har vi som regering og myndigheder en altoverskyggende opgave, og det er at passe på Danmark. Og gøre os i stand til bedre at imødegå de hybride angreb så hurtigt som muligt. Og hvor er vi nu? For det første så har myndighederne hævet beredskabet, og de forbereder sig på forskellige scenarier. Det betyder blandt andet, at både forsvaret og politiet vil være mere til stede med antidronekapaciteter omkring kritisk infrastruktur i den kommende tid. Samtidig er myndighederne i tæt kontakt med vores allierede med henblik på hurtigt at styrke vores egne danske kapaciteter til at kunne opdage og til at kunne nedkæmpe droner. For det andet så har myndighederne mandat til, at fjendtlige droner kan tages ned. Men det er selvfølgelig de ansvarlige myndigheder, der skal foretage den operative vurdering i den konkrete situation, herunder af de konkrete sikkerhedsrisici. Og for det tredje så har jeg over de seneste dage været i kontakt med en række af mine europæiske kolleger. Jeg har talt med den tyske kansler, den britiske premierminister, statsministerne i vores nabolande, Sverige og Norge, og med den finske præsident. Ligesom jeg har været i tæt dialog med NATO's generalsekretær, og vi er nu fra dansk side i tæt dialog med NATO-allierede om, hvordan de i den aktuelle situation kan bistå Danmark, så vi kan beskytte og forsvare. Og selvom myndighederne ikke kan konkludere, hvem der står bag de hybride angreb mod vores lufthavne og anden kritisk infrastruktur, så kan vi i hvert fald konstatere, at der primært er ét land, der udgør en trussel for Europas sikkerhed, og det er Rusland. Og derfor til sidst en vigtig pointe. Der er ikke noget europæisk land, der kan forsvare sig alene mod Rusland. Det kan ikke engang Ukraine, som ellers tappert har kæmpet i mere end 3 år nu. Og det er jo derfor, vi har vores NATO-alliance. Det er derfor, vi er i gang med at udbygge den europæiske forsvarsindustri. Det er derfor, vi er i gang med en historisk oprustning her i Danmark. Og de seneste dages begivenheder understreger kun, hvor vigtigt det er, at vi handler, men at vi gør det sammen med andre i